Vibe FM, take it, action. Godmorgen. Det er tirsdag den 9. december 2014. Nu træder vi indenfor i Vibe FM's studie her i Hobro. Vi prøver lige at tænde for lyset, hvis vi kan finde kontakterne. Der. Sådan ser morgenstudiet ud, når man møder her om morgenen. Stille og roligt. Ingen larm, ingen lyd. Jo, lyden den sender selvfølgelig. Men vi kan bare ikke høre den. Spooky, hva'? Så skal jeg sørge for, at vi kan komme til at høre den. Det gør vi her. Så må vi hellere prøve at tænde lidt for vores monitor, så vi kan se, hvad det egentlig foregår. Det er så her, selve studieværten sidder og styrer det hele. Og om morgenen, så er det altså Camilla, der sidder på den stol der. Og mig, undertegnet Bo Jensen. Jeg sidder herovre på den her stol. Og jeg har så min egen skærm, som jeg også lige kan tænde for. Det er så herfra, jeg styrer Camilla derovre på den anden side. Det var Take 1, Action 1, Scene 1 af Vibe FM's morgenradio. Vi ses i scene 2. Hej.